Endelig er jeg inde på Mango RP. Der var kø i 100 år, seriøst. Og ja. Det er noget af et førstehåndsindtryk, jeg får her, må jeg være ærlig indrømme. Jeg ved ikke lige du bliver bandet lige nu, hvad er fandet? Jeg tror lige, jeg nubber lige en af dem her, og så ej, den ryger den her! Hvorfor skulle jeg have den der røg? Nej, den her, den ryger også! Hold kæft, gutter, der er sgu bare indre parkeringspladser, så jeg ved ikke Hallo? Lige her på organiseret her. Bobby. Syg, vent lige her på organiseret her. Ja, okay, syg, vent lige her på organiseret her. Hold da! Hold da op! Ah! For sat! Det var fandme undskyld! Så er det derfor, at DSB altid de er forsinket. Altså, hvad sker der? Kan man hvad sker der? Ja. Ja. Okay. Det var helt klart det værd at sidde i kø. Vil du gerne... Stop Mos! Stop Mos, altså. Stop nu. Stop. Hvad sker der? Hvad er det her for en server? Altså, jeg har brugt... Jeg har siddet i kø for at komme herhen. Altså, hey, jeg vil gerne have våben. Men... Er du død? Ja, jeg er sådan rimelig meget. Okay, jeg kommer lige og hjælper. Kæft, du en shit. Nå. Hvor har kørt han? Er du okay? Ja, ja, jeg ligger bare nyder det gode vejr. Det er godt. Ja, ja. Nej, kunne fanden er ikke okay, når jeg ligger ude i kryds, vel? Altså, det der, det er rigtig drengerøvskab. Er det ikke turkant? Det der, det er ikke drengerøvskab. Tak for at hjælpe mig. Hej. Gjorde det godt at gå væk. Du er ret klam. Ja. Lone, hold nu kæft, Lone! Lone, hold nu kæft, Lone, mand! Forstyr på din dame, mand! Lone! Lone! Skal vi stoppe i vand? Lone! Så! Okay, sorry, jeg rødte din dame. Nej, Lone! Lone! Lone, jeg har dig, Lone, jeg har dig, Lone! Lone, jeg har dig! Stop, hvor du er! Altså mig eller hende? Ja, vi er venner, ikke også? Jo. Er det ikke noget med, at du er tukans? Nej, det er Lone. Nej, men dig i den sorte. Er det dig, der er tukans, Lone? Nej. What? Jeg kan høre på det, det er dig. Lone. Lone, hey, hvorfor? Vend på mig. Jeg tog rette til, derfor jeg skød hende. Jeg tror ikke, det er sådan, det fungerer. Ja, okay. Ej, det må du undskylde, Lone. Lone, jeg har noget, jeg gerne vil sige til dig. Siden den første dag, jeg så dit smukke ansigt, der har jeg ikke kunne tænke på andet end, at jeg bare ville smadre dig, mand. Så! Ej, hjælp! Så! Smadre hende, den gamle killing, mand. Gud, der hjælp dig! Tæsk Lone, mand. Jeg går op og smadrer hendes mand heroppe. Smadrer hende, så tager jeg hendes mand. Eller, jeg smadrer ham. Det var i hvert fald ikke. What? Du var tæt på. Bliver du slet ikke bange? Du var lige blevet kørt ned. Bliver du slet ikke bange? Nej. Det er lidt vildt. Undskyld. Nej, okay. Hold da. Hvad? Hvorfor prøver man at køre mig ned, mand? Nå, okay. Ja, jeg tror ikke, det var noget personligt. Jeg tror bare, det var... jeg tror ikke, det havde noget med mig at gøre. Hey, fit outfit. Ja, nu går du kraftedeme væk. Hvad? Jeg giver bare komplimenter. Har du ikke taget det der outfit på, for folk de skal, ligesom skal lægge mærke til dig? Jeg er Plots. Jeg er lederen af Plots. Jamen derfor er det da stadig et fedt outfit. Tak. Jamen selv tak. Så er du så kriminel? Hey! Du har nakket ham deres outfit. Hvorfor du nakket hans outfit? Han er V-bot. What the dårlig stil, mand. What the dårlig stil. Du har nakket hans outfit. Hvad laver du? Hold din kæft. Det der, sådan der, mand. Jeg har din ryg. Hey, det er sgu da fordi, jeg er med dig. Det er fordi, jeg er med dig, jo. Nej, heller ikke pløk om. Vil du være med, Plots? Nej, det må han ikke. Jo, så vil jeg gerne. Jeg vil gerne være med. Men jeg synes, det er dårligt stil, ham der bare nakker dit outfit. Du er så ukreativ, mand. Du er. Hvis du slår ham, ikke, og jeg pløkker dig. Okay, så sparker jeg ham. Ah, okay. Får jeg også et fedt outfit? Eller? Nu hvor jeg er med i Plots, hvad? Skal jeg så også have noget blot? Eller? Ej. Du er ikke med i Plots. Det er det. Nej, du er dig. Du har sgu da lige spurgt, om jeg var med. Eller vil du være med? Nej, jeg har ikke. Jo, du har. Prøv lige at rulle det der. Prøv lige klippet. Nej, heller ikke pløkker. Vil du være med, Plots? Vil du være gissel? Hvis jeg får muligheden, så vil jeg gerne... Så har, okay, du gissel. Så har jeg faktisk ikke lyst. Helvede, du vil lige køre ind ned. Hallo? Hold din kæft. Er du kriminel eller sådan noget? Ja, er du ikke? Nej, jeg er ikke kriminel. Jeg er faktisk revisor i en bank. Hey, det er faktisk min arbejdsplads, det der. What? Prøv at, jeg kender alle gutterne herinde.
det bliver fedt. Din spurgt. Altså, jeg vil lige sige noget. Må jeg lige sige noget? Hvad siger du? Selvom du har kopieret hans outfit. Hvor er jeg har ikke kopieret hans outfit. Det har du da. Er det ham, der har kopieret dit outfit? Nej, boss. Men der må være en af jer, der har fundet på outfitet. Hvem har... Nå, du begge to. Mark, nu kommer du herover. Nej, for du sætter strips på mig. Og det har jeg ikke løst. Prøv at, jeg er bare... Jeg er bare glad for fashion, okay? Jeg er bare revisor i en bank, og jeg... Når vi siger hænderne op, så skal jeg jo kraftedeme tage hænderne op. Lad nu være med det her! Må man styrer dig, når du får en advarsel. Hey, er du admin? Ja, jeg er. Så vil jeg gerne lige sige undskyld, herre admin, for det vil jeg... Ja, og så lad du bare være. Må jeg så komme op igen? Ja, slip mig. Jamen, fordi giver du mig en advarsel? Hvad nu, hvis jeg får en advarsel? Det er lidt bange for. Nu giver du kraftedeme slik på ham, da. Giver jeg slik på ham? Fredagsslik? Er det fordi, det er fredag? Au, for helvede. Hallo, skynd dig væk fra dem. De skyder dig. Ja, jeg er sgu da med i deres gang, så... Nå. Nå, lige meget så. Må jeg ikke komme op? Nej, du må ikke. Jeg har ikke gjort noget. Jo, du har. Du skal... Nå. Ja, okay. Du får bare to advarsler. Ej, det gør du ikke. Ej, hvis du slipper mig så... nu, så får du det. Ej, så slipper jeg dig. Det vil jeg ikke have. Det er simpelthen... Jeg slipper dig nu, så. Det tager du tilbage. Tager du advarslen tilbage? F***ing slip mig nu! Ej. Jeg er ligeglad nu. Nu giver jeg dig bare to advarsler. Nej, det gør du ikke! Nej! Gud, jeg har lige fået to advarsler. Shit, mand. Hvordan skal jeg nogensinde fortsætte med min dag? Ikke noget for glemme. Og han skal give... Tak for hjælpen. Han skal ikke have revive. Han skal ikke have revive. Nej, han skal bandes. Ej. Han taler som død. Nej, det gjorde jeg ikke. Jo, du sad og talte jo. Nej, jeg lavede lyd. Jeg gjorde sådan... Nej, du gjorde ikke. Altså, bro, Det gjorde du bare. Nej. Hallo. Jeg griner, fordi jeg er nervøs. Jeg har ikke gjort noget. Jo, lad det bare være. Du har kæmpet os hele tiden. Det er ja, i CSGO, før vi joinede den her server. Okay, fint. Nej, ikke kick mig. Han skal ikke have revive. Han burde få to advarsler for at tale som død og... Hallo, må jeg lige sige noget, admin? Må jeg lige sige noget, admin? Hvad så? Ham der 388, han lader som om han er 18. 388. Han har sagt, at jeg får advarsler og alt muligt. Han vil give mig advarsler og band. Ja, jeg har en ven. Er du okay? Jeg har en ven, der skal have, bror mand. What? Seriøst? Det er lidt vildt. Hvorfor giver du mig revive? Han skal ligge død. Ja, han har en ven, han skal ligge død. Ja, okay. Så bare lad mig ligge død. Altså, ja, fint. De ved ikke, jeg er i live. Jeg går igen, så lige gud at det sker igen. Du går bare. Okay. Gutter, er der nogen, der har en pistol? Jeg er lige blevet lootet. Jeg er død. Stop eller loot. Jeg er død. Skal jeg tage deres tøj på egentlig, og lade som om jeg er med? Dum, jeg prankede dem egentlig. Jeg faldt bare om, da han lød mig op. Prøv at vente. Nu går jeg hen og stjæler en af deres motorcykler. Nej, kom nu. Lad mig nu komme op, forhjulvet. Kom med mig. Nå, men jeg er ikke engang død. Jeg trykkede bare U. Nej, men skød de dig? Ja. Nå, ja, så... Nå, tak. Du giver lige ros på Discorden, ikke? Jo, jeg kender dit navn på Discorden, jeg skal nok give dig ros. Det må du lægge en ticket for at have, hvis du har klip på det. Bro, man. Du har fejl, du har nævfejl. Nævfejl, sorry. Hvis du har klip på det, så... Hvad? Hvad med at slå en green? Hvad sker der? Hvad sker der? Ah, men jeg smutter. Ja. Hvorfor alle efter mig? Jeg har ikke engang gjort noget andet end at prøve at stjæle hans motorcykel. Hey, Blotch, jeg er med jeres bande. Nej, du er ej. Jo, jeg er. Nej, du er ej. Jo, jeg er. Blot, jeg med. Jeg er med. Åh, det er nederen, Blot. Ja, jeg har dit ID, min ven. Hey, jeg tænkte, nu hvor jeg er med i Blot, kan jeg så køre med? Du har ikke en radio eller noget. Jo, jeg skal lige... Skal jeg bare tage rødt tøj på? Sådan nu hvor jeg er med? Du væk med dig, Hvorfor? Er det dig, fordi jeg siger, at du ikke er med i Blot. Nå. Rødt tøj. Hey, hvad så er jeg også med? Nej! Ja. Hvad? Tag væk herfor, hold kæft. Bro, I kan ikke være blot, når jeg har rødt tøj på, altså ikke. Hey, må jeg godt komme op? Jeg er med blot. Må jeg ikke komme op? Du skal blive crypt, der er røde. Er vi ikke inden det? Nej. Der er en grund til, at det hedder blot. Ja, jeg skal nok... Hvad? Kom du op? Ja, fordi jeg modder også, nemlig. Nå, ja. Nej, min bil! Skal du med, eller hvad? Jamen, der er ikke rigtig plads. Nå, jamen, så kører vi uden ham, gutter. Nej. Nej, vent, jeg kører ham. Er I også med blot, eller hvad? Nej. Nej, meningen var, at jeg skulle være med, men... Vil du være med i min bande? Jamen, jeg er med i blot, så det kan jeg ikke. Hej. Okay. Ja, bare efter ham. Kom. Vi skal hen til blot. Jeg skal lige snakke med mit bandemedlem. Hey, bandemedlem. Ja. Bandemedlem. Hvad? Nu hvor jeg er med i blot, jeg har en masse gutter her. Kan de også være med? Velkommen. Borg nummer 11, hvad er din bande? Er det også blot, eller hvad? Ja, det er også blot. De har kopieret alt, hvad vi har lavet. Nej, det er også blot. Lad nu bare.
Skal du ud af bilen, der sidder før sædet? Jo, det skulle jeg nok. Der lyder han engang. Nu skubber jeg lige ham, der skubbede mig ud. Jamen, jeg har lige skubbet dig ud. Nej, men det kunne du ikke, for jeg nåede lige at skubbe dig ud først. Nej, det nåede du nemlig ikke. Kører du ud i en tank, eller hvad, lige med? Nej, der har vi sgu ikke lige brugt bændehovedet. Det er faktisk den forkerte vej. Så hvad for en bænde skal I så være med i? Okay, fandt jeg gæst ud af, inden du kommer og ødelagde det. Ødelagde det? Mm. Er du kun i en tank, jeg synes. Nej, du pis. Se, der, nej, se, du er dårlig. Prøv se, der skete ikke noget jo. Jeg kører ikke i en tank. Slap mig af, du er mildelig. Den danske mafia! Ej, der må ikke komme med et bedre navn. Det lyder fandme ligesom Tukens mand. Det er fordi, jeg er fan. Er du så fan? Tukens er også sikker, han er. Han er også med i Bloods, faktisk. Er Tukens med i Bloods? Jeg skal være med. Nå, jeg har været med i Tukens video allerede. Jeg vil gerne med i hans video. Okay, nej, skal vi køre hen til ham, han joiner senere i dag? Alle gutterne, eller hvad, mand? Jeg har hørt, han joiner senere i dag. Det kunne være luksus. Kunne det være lidt sygt? Jeg gad ordentligt godt møde ham ud over, ja. Kunne det være sygt, du gik ud af bilen? Det kunne være så meget sjovt. Nej, det synes nej, jeg ikke lad ham sjovt. Lige køre, mand. Ja, det jeg fælder med ham. Kom, vi skal ud af bilen, så kan de blive her. Ja, kom, I skifter bilen. Så må I gå ud af bilen. Ja, der, jamen, så må du gå ud. Ja, det er fint. Ses. Ja, farvel. Så døde han. Er det ham her? Ja, det er det. Der er jo kørt mig ned. Jeg har ikke engang en bil. Det kan jeg da ikke. Ja, du lige tager ud af en bil, det der, for du kørte i den røde bil. Det passer ikke. Gør det nemlig. Admin, han lyver, admin. Nej, du lyver. Admin, han lyver. Jeg ligger død. Hvorfor skulle jeg ellers ligge død af? Ja, det, du er blevet kørt du ned. Du kan se, der er blod på jorden. Ja, er dig? Nej, ikke af mig. Ja, vent. Admin, han lyver, admin. Det er dig, der lyver. Admin, hvem stod du mest på? Mig? Ja, vent. Som der ikke lyver, eller ham, der lyver? Han stod mest på ham, der ikke lyver. Nej, han f***ede op. Så nu skal du være helt ærlig, ikke også? Var det okay, dig? Okay, jeg er helt ærlig nu, okay? Ja. Det var ikke mig, det var ham. Er du sikker? Ja. Er du og jeg kun er ærlig, fordi jeg synes, din chain er rimelig vild. Åh, tusind tak, bro. Selv tak. Kan du ikke bande ham? Kan du TP ham? Kan du ikke TP ham herop, og så prank ham med, at du bander ham? Jeg synes også, dit hår er sådan helt frækt. Tak. Jeg kan ikke huske, at sige det. Så skulle du nok ikke TP væk fra ham, vel? Hvorfor spawner jeg her? Hvorfor hænger jeg sådan her? Hallo, hvad sker der? Jeg hænger bare ud i naturen. Ej, hallo, lad mig lige... Hvorfor er jeg sådan en misfoster hen? Hvad sker der? Så, jo. Nej. Hvis jeg er hurtig, så kan jeg nå den her bil. Kom nu! Nej! Hey, står jeg op nu? Åh, det var min chef, der kørte den der bil. Jeg har valgt at blive økologisk landmand, fordi jeg synes, det giver rigtig god. Okay. Nej! Hvor, jeg vil... For helvede, jeg vil bare gerne spille RP. Ej, det er løgn. Det sker ikke igen. Hvorfor sker det her igen? Hvorfor kører jeg bilen sådan? Prøv lige. Hey, venner. Venner, vil I ikke hjælpe mig? Kør nu væk. Vil I ikke hjælpe mig? Kør væk. Vil du ikke please hjælpe mig? Jeg sidder fast. Vil du ikke hjælpe mig? Hvad med dig, baby? Vil du hjælpe mig? Nej. Fix. Jeg ved ikke, hvordan man fixer det. Altså, nu kører jeg ind igen og snakker med ham. Hvorfor er jeg bandet af deres anti-cheat nu? Du er blevet permanent udelukket fra denne server på grund af snyd. Hvad mener I? Jeg har lige været derinde. Hvad? Hvorfor har jeg fået bandet deres anti-cheat nu? Det passer ikke. Jeg har lige været derinde. Hvis ham der han lige har bandet mig for at sidde fast i luften. Fordi en... Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke. Hvorfor er det værd at søve? Hvorfor er det værd at søve? Hvorfor er en abe her? Hey, hvad siger du til at hjælpe en abe i nød? Vi skal mod Jesus, så vi bruger lige dig. Vi laver også lige noget CPR på dig. Ja, CPR. Men jeg er jo en abe. Det er jo dyremishandling. Abe. De politiet er sgu også bange for, at abe de dør. Det er jo dyremishandling. Ej, så er de taget med strips. Må jeg i det mindste komme ud af strips? Det er også dyremishandling, faktisk. Dyremishandling, min røv, okay? Det er det. Jeg er så ligeglad. Omkring dyremishandling. Mennesker er også dyr, ikke også? Det er faktisk dyremishandling, hvad det skyder med. Hvad har det med noget at gøre? 1-2% har forskellige DNA fra chimpanser. Ja, præcis. Vi er basically dyr. Så synes jeg, det er sygt at gøre sådan noget mod jeres bror. Hvordan har du med det? Du gør sådan noget mod din abebror. Abebror? De ligner også lidt hinanden. Jeg kan faktisk godt se det. Nede på hvorfor har du et switchblade? Det er sgu da, fordi jeg... Bare tænd for ham. Det er fordi, så jeg kan stab de andre aber, hvis de prøver på det. Ja, nede på knæ. Ej, jeg kan gå lige hen og kigge, om de har nogle bananer, tror jeg. Jeg er jo en abe. Maven/kød. Den er det ikke fyrer ben. Jeg kigger lige... Ej, der er bananer!
ned på knæ. Du kan ikke nikke næben af banan. Det kan du ikke. Det kan I ikke. Seriøst, kan du ikke bare komme ned på knæ for? Jo, det kunne jeg godt. Ja, det skal du også, for det, ellers så får du Nej, det skal jeg ikke. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal hente banan. Skal du bare have en advarsel ud, eller hvad? Abe ligger her døde. Om jeg vil have en advarsel for hvad? Ah, men kom nu bare ned på knæ. Du gør det. Du har ikke givet en abe. Du har ikke givet en abe. Abe, de forstår ikke 4P. Nej, men hop nu ned. Det er faktisk rigtigt nok. Jeg er ked af at sige det, men I har altså valgt det dårlige gidsel. Jamen, det er meget forståeligt. Abe. Du har ikke tænkt at skyde mig herinde, og så bare gå. Det er fint nok, abe, ikke forstår. Hey. Okay, jeg skal nok, hvis I lover ikke at skyde mig herinde, så gør jeg det. Det her, det må også gå ind under dyremishandling. Jeg skal nok loot ham. I har jo taget mine ting. Jeg har ikke engang kaldt 18 med dem. Kunne du godt være, men jeg vil gerne have 47 strips. Strips er dyre. What, seriøst? Jeg lukker ud. De må ikke tage mine strips, jeg lukker ud. Og så lukker jeg ind igen. Nå, abe. Hej. Det er mig, aben. Hvordan kan du være admin? Hvorfor combat logger du? Det er fordi, det gjorde jeg heller ikke. Jeg crashede. Okay. Hvordan kan du være admin? Nå, det er bare fordi, at jeg er built like that. Nå, må jeg komme op? Nej, nice. Det må du faktisk ikke. Du døde af en RP, sagde så. Det var også rimelig vild RP, synes jeg. Ja, men du kunne stadig ikke få noget 4RP. Jamen, aber, de gælder ikke under 4RP, jeg er ked af at sige det. Du er ikke en abe. Jo, hey, det er jeg. Han er du er 2% forskellig fra os. Du burde da jern nok. Det har jeg ikke. Jeg er en dum abe. Ja, men lad os bare forlade ham. Hvordan er han admin? Nå, jeg kalder lige Stife igen. Jeg kan ikke engang kalde admin nu, fordi så tager han min admin-sag igen. Ved du hvad, jeg skriver noget andet. Jeg skriver et eller andet, så de ikke tror, det er mig. Ej, de holder kraften derude, gør de ikke? Hey. Hej. Hej, jeg er en abe. Jeg er sgu da bananer, det er. Jamen, det er jo derfor, jeg er her. Jeg tænkte på noget. Kan du ikke hjælpe en abe? Hjælp okay. En abe ud. Ja, men hvorfor du? Hvorfor du skal hjælpe mig? Jamen det er venligt at gøre sådan noget. Man skal jo huske at hjælpe sine medmennesker og medaber. Kan du ikke? Ja, det vil jeg ikke. Jo, kan du ikke please hjælpe mig? Kan du ikke tage mig op på skulderen eller noget? Kan du ikke løfte mig og så tage mig på hospitalet? Hvorfor? Fordi så du får et våben. Jeg kan give dig en pistol. Hvad er en pistol? Hold kæften. Hold kæften, idiot. Tak, mand. Hvad for en pistol vil du have? Det vil jeg ikke helt. Bare en pistol. Vi kan lige finde ud af det, når jeg lige kommer i live igen. Ja, okay. Hvad hedder du så? Hvad jeg hedder? Ja. Jeg hedder egentlig. Jeg tror ikke helt huske. Hvad skal jeg så kalde dig? At hvad? Hvad skal jeg så kalde dig? Jeg kan ikke se noget. Det bestemmer du selv. Okay, jeg skal finde de der to admins, jeg skal. Så den der. Du er en legende, selvom jeg bliver nødt til at betale dig for det. Ja, okay. Er du sikker på, at jeg skal bære dig ind? Ja, du får en pistol. Okay, det var bare for sjov. Haha. Ej, det var fandme ikke mening, det der. Ej, det må du fandme undskylde. Sådan der, så kommer du lige her. Bare fordi jeg er en abe, så betyder det altså ikke, at du må kaste rundt med mig. Er det rigtigt? Ej, det var fandme ikke mening. Kan du nu? Så er aben tilbage. Tilbage ja, okay. På i junglen og sådan noget. Hvorfor er det en abe henne? Tak for hjælpen. Hvor er din bil? Hvor fanden er den henne? Ved du hvad? Jeg henter pistolen, hvis du bliver her. Jeg henter den, okay? 2 sekunder. Kæft en idiot, mand. Prøv at høre. Til jer, der synes jeg er ond, fordi jeg snod ham der. Jeg er ikke ond, okay? Man skal huske at hjælpe sine medmennesker og medaber og sådan noget. Han vil have en pistol for at hjælpe mig. Det er fandme ondt. Og hvad, I ser rimelig hård ud. Tak for det, lige måde. tak for det. Jo. Hallo. Der er pil, lad os få hende der med. Nu skal jeg finde de der skide admins der. Skal jeg vise dem, hvorfor man ikke ruder sig ud med abe her, monkey man her. Det er mig, der er konge af junglen, du ved. Spis eller bliv spist. Jeg er en abe, og aber lever i jungler. Jeg ved faktisk ikke, hvor aber lever. Gå lige op på mig. De er sgu da i træerne, så må de da også være i en jungle. Der er mange træer. Jeg bliver jagtet af en eller anden. Jeg håber ikke, det er suge, der jagter mig. Ja. Om du må spørge om noget? Ja. Det har du lige gjort, kan man sige. Så ja. Det, hvad er der? Du vil være med til bankrøveri. Jeg er en abe. Så du er ligeglad med, om jeg er en abe? Du ser mig faktisk som et menneske. Ja. Du ser igennem det. Det kan jeg respektere. Har du planlagt noget, eller? Nej. Nå, nej. Har du våben eller noget? Ja. Arsene. Og den er sej nok. Men ved du hvad, så skaff lige nogle gidsler og sådan noget, ikke? Og så mødes vi bare derhenne, tænker jeg. Så vi snakkes. Jeg skal fandme ikke lave et bankeri med dem der. Jeg skal finde dem der. Der er lige blevet lavet et røveri herhenne. Er det dem der igen? Hallo. Hey, PSA. Prøv lige, Hjort. Ja, kom ind. Hallo, du er det rensdyr. Jeg er en abe. Vi er friendly. Vi er friendly, ikke? Ja, selvfølgelig er vi det. Kom ind her. Kan jeg godt komme ind og købe noget, uden sådan at blive taget gidsel? Nej, bare kom her. Prøv at vi er begge to dyr. Kom on. Okay, ved du hvad? Okay. Ja, men okay. Ja, kom ind. Eller, hallo. Okay. Så tag lige din pistol væk. Ja, selvfølgelig. Kom ind. Okay. Og du kidnapper mig ikke, vel? Nej, jeg kidnapper ikke. Bare roligt. Er du sikker?
Ja, bare rolig. Okay. Kom nu ind. Nu stoler jeg på dig. Jamen, det skal du også. Eller vent lidt. Skal jeg stole på ham? Ja, ja, ja. Okay, ja, okay, fair nok. Fair nok så. Fedt, mand. Fedt nok. Fedt nok. Nå, ja. Jeg skal også have bananerkraft ud med, altså. Fedt, mand. Har du haft en god dag? Nej, nej, altså jeg er faktisk blevet kidnappet, faktisk i den her butik også. Nå, men det er også, så det skal du ikke være ked af. Nå, var det også sådan nogen med hjelme på? Ja, og så var der sådan nogen, så var der sådan nogen i sådan en mærkelig bil, ja, de f***ing retardet. Ja, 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 jeg ved ikke lige, hvad nej, men svare. I hvert fald, men udover det, har du så haft en god dag? Ja, altså udover at blive kidnappet, så kan jeg ikke klage, det går værd, det går værd. Nå, okay, fedt. Hvad med, har du ikke lyst til at, blive herinde lidt, fordi like, I mean, jeg keder mig jo, bare herinde? Nej, men det, jo, altså, jo, men jeg skal lige ud og låse, så. Jeg går lige ud og låse. Ja, det er fint nok. Ja, det gør jeg lige så. Tak for det, ikke? Ham der er noget ting, jeg har kiden op på mig. Jeg tager ingen chancer her. Jeg er ked af det. Hey, det er ham der bangorimanden. Det kan være, jeg lige skal lade være med at køre på en ham. Abetrix. Jeg har lige fundet det vildeste, prøv at vente lidt. Jeg tror lige, jeg har regnet den vildeste flugtplan ud. Prøv lige at se det her. Du kommer kørende på motorcykel, ikke? Og så stejler du op på den her. Og giver den bare fuld gas, fordi så flyver du. Og så lander du derop. Det tror jeg, det... Prøv lige at vente. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan. Hvis jeg kan lande den, ikke? Så er det sygeste flugtplan nogensinde. Så. Hold da. Okay. Vi kom lige lidt højere end... For helvede, altså. Hvor er du henne? Nå, du derop. Jeg er faktisk hernede. Nå, for ham er jeg nok derop. Jeg kommer. Prøv lige. Hallo? Nej, det er nederen, at jeg er hernede på min skærm. Hallo, jeg ikke hører jer. Jeg ligger på jorden. Hvordan? Nå, hvordan jeg er kommet derop. Altså, jeg er en abe. Jeg klatrer på det her hernede. Hey, I kan ikke lige tage min kværn med ned, kan I? Åh, fedt, mand. Fedt. Hold da. Værsgo. Ja, aber, de lever over høje steder, altså. Hvad kan jeg sige? Nå, jeg ved det godt. Tak for hjælpen. Ja, det var også lidt. Jeg kunne lige tage nogen, der stiller spørgsmål til en abe. Men prøv lige, jeg vil lige sige noget der. Det der, det var den vildeste flugtplan, hvis ikke jeg var røget så højt op. Jeg bliver nødt til lige at prøve igen. Det bliver jeg lige nødt til. Jeg skal lige være sikker på, at de der admins, de er væk. Det er de ikke. Nu prøver vi lige igen. Og så forhåbentlig dør jeg ikke nu. Det kan være, jeg ikke skal køre så hurtigt. Nu kører vi lige sådan her, og så... Så nu! Ej, næsten. Okay. Det her ikke, det er lige et tip til jeres næste flugtplan. Til jeres næste bankeri. Prøv at se det her. Ej, nå. Det er bare, hvis sådan, I vil flygte sådan, eller hvis I vil lave et sejt trick, mens I flygter. Så... Au! Hvor fanden blev min motorcykel af? Den ligger helt herhenne, altså. Nej, det er ikke engang min, tror jeg. Jeg ved ikke, om det er min, det her. Nu tager jeg den bare. Hvad så? Nå. Vi skal lige ned og tage det lort der af. Tag hvad af? Det der abekostyme, når du render rundt der. Det er ikke... Hvor våger du? Det er ikke et kostyme. Hey. Nu er jeg jo usynlig. Admin, han kan ikke finde mig. Medmindre han kan se mit ID, prøv lidt. Det tror jeg faktisk, han kan. Ej, hallo, ej, jeg har fortrudt. Jeg kommer tilbage, jeg har fortrudt. Her admin, jeg har fortrudt. Men altså, jeg ved ikke engang, hvorfor jeg er en abe. Jeg er bare blevet født sådan. Ja, nu skifter du tøj. Hvorfor? Fordi jeg beder dig om det, altså. Ellers så rører du ud, jo. Hvorfor må man ikke være en abe? Fordi, tag dig noget sammen. Hvad? Abe-RP? Ja, okay. Ja, når du siger det med sniperen, så kan jeg også, så... Hvordan tager man en abe af? Hvordan tager den af? Det er ikke en maske, det her. Hallo? Prøv lige vent lidt. Hvordan gør jeg? Fordi det er ikke en abe, det her. Prøv at se bukser. Det så han ikke. Det så admin ikke. Tror I, admin han spækker mig nok stadig. Jeg må nok hellere lytte. Ej, jeg vil bare gerne være en abe. Det er lidt sygt at kalde sin server for friheden RP, og så må man ikke engang være en abe han. Altså, hvad sker der? Så, det her, det må sgu da være godt nok. Tror ikke, det er godt nok, så må du kalde. Men jeg ved altså ikke, hvordan man ændrer sit ansigt, altså hvordan man får det der abehoved af, fordi det er ikke en hjelm. Det er ikke en... Prøv at se, nu er en abe med en hat. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg tager den af. Hvad skal jeg gøre? Det er ikke briller. Det er ikke et ansigt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Er det smykker? Nå, det smykker. Vildt smykke. Hvorfor overhovedet have, sådan så man kan være en abe, hvis man ikke må bruge det? Så, nu kan jeg fandme ikke klage, udover at jeg har meget behårede hænder. Men altså, det kan man altså også godt i virkeligheden. Det, der er sgu ikke noget galt der. Bilforhandler. Jeg er ikke bilforhandler. Hej bilforhandler. Jeg vil gerne kigge på en Ferrari, hvis jeg har sådan en. Jeg er ikke bilforhandler. Eller en Lamborghini eller sådan noget. Hvad kan jeg få for 5 mil? Jeg er ikke bilforhandler. Hey, der er kø til bilforhandleren. Der er lige kø. Jeg er ikke bilforhandler. Okay, så jeg vil gerne kigge på en den hurtigste bil til 5 mil. Hallo? Desværre, jeg er ikke bilforhandler. Hvorfor har du så tøjet på?
Er det bilforhandler tøj? Det er bilforhandler tøj. Vidste du ikke det? Har du aldrig været i en bilforhandler før? Nej. Hold da op. Fryser du ikke? Nå. Okay. Jeg har også brug for en bilforhandler. Kan du lige min Gucci-taske? Ja, må få den. Om du må få den? Ja. Ja, det kan du. Du kan tro nej, du. Den har kostet 20 kroner i Thailand, altså. Du må ikke bare tage den. Du må selv rejse til Thailand. Jamen, hvad for en bil kigger du så på? Eller hvad for en bil vil du så have? En eller anden BMW. En BMW? Så er det også nederen at gå ind til en Audi-bilforhandler. Det er måske ikke så heldigt, kan man sige, hvis du leder efter en BMW. Men jeg kan godt mærke, at du ikke har været i en bilforhandler før. Nej. Nej, igen. Jeg ved altså ikke lige helt, hvordan man skulle se, at det var en Audi-bilforhandler herude. Jeg ved ikke... Nej, det er Mercedes. Ja, men jeg synes, jeg kan ikke se, hvad der står faktisk. Hvad er der herhenne? Jeg kan godt forstå, det skaber forvirring. Det kan jeg godt forstå. Ja. Nu har jeg også mistet min bil. Var det hende der damen i intet tøj, der tog den? Det tror jeg kræftede, hun det var. Så tager vi en motorcykel. Oh. Hej. Hvor gør du? Man? Det er bare fordi, jeg godt kan lide din motorcykel. Jeg vil bare sige, den var fed. Tak. Ja, selv tak. God fredag. Ja, i lige måde. Ej, gå lige. Selv. Hallo, nu ved jeg ikke, hvor hende jeg jagtede af. På grund af dig, altså. Nu bliver jeg ud til at dræbe ham. Okay, time out. Okay, for real time out nu. For real time out. Okay, jeg kører. Okay. Jeg tror da godt, jeg kørte. Ah! Ja. Hvorfor er der sådan en væg der, altså? Okay. Kom, mand. Hey. Ej, okay. Hvad så? Hvad så? Så låner jeg lige den her, tror jeg. Nej, ikke slå. Hey, hvad laver du, bro? Ikke noget. Fucker du, eller hvad? Nej. Hvad? Nej, gutter. God fredag og sådan noget. Gutter, jeg gør ikke noget. Gutter. Nej, du kan ikke ramme. Du er ikke noget at ramme mig, heldigvis. Han kan ikke ramme mig. Han når ikke at ramme mig. Det går sur, det han kan ikke nå at ramme mig. Pis dig træ. Nå. Okay. For helvede. Har du en kniv på dig? Så prøv at, jeg er nødt til, der er folk, der gerne vil have Gucci-tasken, altså jeg er nødt til at forsvare mig. Hvad fanden, gutter? Oh yeah. Hvor fanden tager jeg ham? Ja, det vil jeg også sige, altså. Hvad har han gjort? Ja. Hold da okay, for helvede. Ja, okay. Jamen. Lad nu være. Ja, gutter, lad lige være, når han siger det, ikke? Du siger bare stille mig. Stop betyder stop. Han siger fra dem, og prøv lige lytte til ham. Skutter for os. Tag deres kværn, kraftedme. Nu skal jeg finde hende der den kæmpe hat, der tog min bil, altså. Og så skal jeg også lige væk frem der. Oi. Nej, de er efter mig. Ej! Mit ankel. Det er anklen. Nej. Det er anklen. Ej, prøv at kigge bag dig. Ja, der var ikke nogen, men det kunne være syg, hvis der var.